Hej og velkommen til min første video. I dag vil jeg vise jer, hvordan I får, invisible arms, eller, gennemsigtige hænder. Så skal arme, I kan tage i 5. Se, nu tager jeg lidt andet outfit på, så I sådan, kan se, hvordan I gør det til at starte med. I går ind i jeres apartment, det er lige meget hvad for et der. Så finder I jeres klædeskab. Så går I ind under tops, og så vælger I, det er sweaters, og så vælger I den her turtleneck hedder den. Så går I ned under utility vests, den er her, og så tager I black utility vest, og så går I op til polo shirts, og så vælger I så den her, for eksempel. I kan selv vælge, hvad for en polo shirt det skal være. Det vil jeg åbenbart ikke, den der. Men normalt skal man altid vælge, hvad for en det vil være, det skal være, og det er lige meget, hvad for en der. Og der er sådan 20 forskellige vælgemuligheder. Og her har jeg mit outfit. Så kan I sådan kopiere efter det, hvis I har lyst. Men det var sådan set det. Hvis I synes, det her glitch var rimelig fint, så synes I skulle like. Og jeg kan lige like og gerne subscribe. Det var rimelig fedt. Ja, det også var min første video. Men det var det. Ses.